Jeg mener, hvis man nu tager pumpen som sådan, det er jo klart, returgangen er god nok. Men trykket som sådan ligger jeg på gods i den ende af huset, og det er jo også der, der er utæt. Og så svigter tilbageløbsventil, og så har vi den helvedes ballade hver eneste gang. Det er logisk. Jeg synes, det er en god idé med den bøsning. Ja, ja. Hvis det så bare kunne holde lortet. Hvis man nu borede et hul, og så satte en split i, ja, så bliver den jo aldrig tæt. Ja, det er også sandt sindssygt. Men man kunne måske give den lidt konsistensfedt. God idé. Ja, med lidt savsmuli. Ja, ja, ja. Og en tør twist, og så en stoltråd op. Ja, ja, det lyder godt. Det har vi aldrig prøvet. Nej, det var jo nok muligt, at det så ville holde. Men det der ikke en fødevandspumpe? Model Halifax Leeds 1921. Ja, og hvad så? Så kan det ikke holde. Hvad skal det sige? Nej, goddag, goddag. Det er nok en landsmand. Det var da hyggeligt, hva'? Må jeg ikke få lov til at præsentere? Det er maskinchefen, herr Brovst. Mit navn er Alf Anmester. Knud. Så står der sådan en Halifax Leeds. Har en kapacitet på 12 kubikmeter i minuttet. Det giver den en maksimal effekt på 3 atmosfære tryk. Og det svarer som bekendt til 30 kilogram centimeter. Så kan du nok forstå, så kan sådan en husmandsbøsning hverken holde eller der. Jeg skulle ellers nok mene, jeg kendte til de dele. Så nok, jeg tror slet ikke, de eksisterer mere, de der gamle Halifax-drenge. Hvad sejler I med? Steamer? Ja. Arta? Det var satan, den gamle rustning. Vi skal da have noget mere. Garçon? Tak. Jeg skal ikke nyde mere. Af for helvede! Det er vores omgang. Værsgo. Må jeg have lov at skænke?